شو هذا فاطمة؟ هذا البوليس؟ إن شاء الله خير. آمين. Goddag, Østjyllands politi. Goddag, goddag. Ja, du er da vist lidt af en optimist, hva' kammerat? Du er racist? Nej, optimist. Du kørte over for gul derhen. Racist. Nej, ikke racist. Har du kørekort? Må jeg se kørekort? Du slår hårdt. Nej, jeg slår sgu ikke hårdt. Har du noget legitimation? Korruption! Dokumentation. Skat, du kan ikke blive ved med det der nummer. Det er på et hængende hår. Jamen for helvede da, jeg bliver nødt til det, indtil jeg får mit kørekort tilbage jo. Ja, det er også rigtigt. Sæt mig tæt på den her gang. Ja, det var det.